Sam ejer et navn med en mægtig klang. Kubank. Sam herren besværer de, men værer de gerne. Kubank. Hvem er enten hun så et blind eller bistop? Det eneste mandfolk blandt socialister, det er excellente undervisningsminister Kubank. Hvem frygter I mest her i denne vej? Kubank. Hvem mumler man om på den urolige gang? Kubank. Hvis ord er i rigtig end dem, der slår gnister, hvem er populær som de to dårlige sidster? Det er excellente undervisningsminister Kubank. Hvem her til beskeden helt kronisk her? Kubank. Hvem kører i lille bil for det der? Kubank. Hvem er til den aldrig til luksusrejtrister, som sværmer for øster, men nøjst med medister? Det gør excellente undervisningsminister Kubank. Hvem her præsiderer som hver sin gang? Kubank. I Norges by et officement. Kubank. Hvem er til der rundt der i gangene lister? Hvorfor kan man så, men den har ikke været og fister? Det er excellente undervisningsminister Kubank. Hvem værste der blev midt i masken gang? Kubank. Der fire studenter sang flagbordsang. Kubank. Hvis enkel tålmodighed er til der brister, når for bliver han så op til lange register? Det er excellente undervisningsminister Kubank. Hvem ordner Thorfinn avancemang? Kubank. Hvem boner et gulv med et vist sedan? Kubank. Hvem ser juvelhjert på de lange gardister og slår dem venskærligt på deres fornister? Det gør excellente undervisningsminister Kubank. Hvem har et henrivende temperament? Kubank. Hvem mener om jernfruen Gardian? Kubank. Hvem er det, der sindssyge vægten af mister, når stavning har sender et blik og pispister? Det gør excellente undervisningsminister Kubank. Hvem fødte til verden med hersk og trang? Kubank. Hvem tog hjertet nede med storm og tang? Kubank. Hvem tager de to svidtjækkede egoister i stivarm, når de bliver for mig et fascister? Det gør excellente undervisningsminister Kubank.